Ja, klar, Ruiz. Sådan, der. Der er noget attitude der, gutter. Vinter, Vinter gør noget mere for at holde fast i den. Tag den til dig og hold fast i den, Vinter. Orienterer jer, hvor høj I er. Godt arbejde, Anton. Yes, Mathias. Skub, hold op. Skub. Kom med, Anti. Yes. Kig på midten. Det er bare
Ciao Linda! Ciao Linda! Jolle, jeg tror, du skal lidt ind. Matti, du er selvfølgelig hele tiden opmærksom på begge dele, ikke også? Mateus, har jeg håndteret jer bagved jer? Anton bagved dig. Snak til forsvar, snakke. Godt, Jolle. Nøjse, Jolle. Jolle. Så skal det klippes. Kom igen, videre. Kom videre, Vinter. Tak, Mateus. Thank you.
kan godt tage imod. Godt, god aflevering. Mateus, kom med i spillet. Kom, vær klar her. Kunne du tro på det her? Lauritz, mal in die Beine, komm! Santos. Spiller så godt, Valdemar! Bravo!
Anton, komm mal med igen. Jule, du er ikke færdig. Jule, du er ikke færdig.
Martin, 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 super stark, super stark. Du kan kontinuere os vand og komme herover. Kom herover, kunne du tage den tår op væk. Så lave en kurs med. Vi er markant nemmere ved at skabe chancer og skabe chancer, end hvad de har. Så det der 4 sekunder til udfald, der er det bare skarpe. Vi prøver for deres chance. Vi har ikke særlig mange af dem. Vi kommer frem til dem med en god, ja, en halv meter for meget spil på, og så sparker de dem ind. Så endnu en gang, lad os nu bare være bevidst om, hvis vi falder ud, så straffer vi ned. Men ellers så synes jeg, der er altså meget af 22 gode minutter. Vi har de 25 minutter. Nu starter vi op her i hvert fald, vi ligger med. Nu er vi lige om lidt. Men vi kører med en to-mandsbagkører nu her. Det vil også sige, at vi skal være endnu hurtigere til at ramme de to forrestlige, når vi kører de to omkring. Vi skal være endnu bedre til at holde fast i dem, når vi får den spillet op. Så skal vi være endnu skarpere i vores relationer. Fordi normalt, når vi spiller, når vi godt kunne sende Anton afsted, eller Vinter i dybden, eller et eller andet. Vi er for hurtige her. Vi skal stærke her, hvis vi spiller på det sidste på nogle af vores mænd, der spiller. Vi får stærke, vi får hurtigt, vi får kloge. Vi bliver nødt til at være skarpe i relationen også. Hvis det ikke er Jolly, vi sender afsted. Hvis det ikke er Lav, vi sender afsted. Hvis det ikke er Lav, vi sender afsted. Det skal ikke være noget. Vi bliver nødt til at være skarpe i de relationer der. Vi skal selv få det sidste ud af det. Og kloge til 22 gode minutter. Om 3 minutter skal vi lige have skåret fra, så der ikke bliver 10 minutter gennem anden halvleg. Om 22 gode minutter, men de gode minutter, der skal vi altså bygge på, at skabe en skarpe i relationen, vi kunne. Fordi ellers er det vigtigt, at vi gør det, at vi kan lide det, at vi kan lide det. Vi kan lige lave den sidste aflevering, gør chancen bedst på det stå. Vi står på Jolle. Jeg vil have lige besøgt. Hør lige med en
ting her. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at når for eksempel Mathias har taget på en form helt nede i hjørnet, hvor det ligesom, der har været en aktion på en gear, at vi ligesom tænker, okay, så bliver jeg nødt til at vente Mathias, og at ligesom, fordi vi måske ikke lige nå, fordi der er tempo på den her kamp, at vi dækker ind over hinanden, så bare fordi man er angriber, så skal man ikke blive stående deroppe. Så tager man løb på sin holdkammerat. Det kan også være andre, der har været helt op, så kommer så midtbanen ligesom kommer med og tager de her ture og svar. Og så savner jeg stadig, at jeg ikke skal råbe, at man skal suge for skyld, og man skal suge op, og at vores angriber skal hænge sammen. Det nytter ikke noget at stå i offside, hvis vi lige pludselig får på onside, for så at få den, eller være med i noget europaspil. Vi skal hænge sammen som hold, ellers så er det, at vi mister den lige hurtigt igen, og så lægger vi pres på, når vi får den i vores. Så helt tiden, det er det, vi snakker om, selvom man er fjernest i forhold til bolden, som er stadig en sindssygt vigtig brint på det her spil. Sideforskydning, skub op, fald med ned, dæk hinanden ind, hvis der er nogen, der har haft en lang tur, 2-3, eller en breaks op ad siden helt ned i hjørnet, så er der måske lige en, der tager lidt over, og resten får sig helt tiden dæk hinanden op. Ellers så synes jeg faktisk også, at det er, altså, måske noget, bare godt sat ind på den her bane. Det første mål er lidt ærgerligt over, fordi vi ikke klar. Vi er ikke så meget op at køre, som de er. Men hvis vi tager dem ud af kalkylen, så har vi altså også chancer for at blive med og spille op. Så hold lige fast i det, gutter. Ikke også? Her på de der to mål, det skal vi, det tager vi efter det her, ikke? Ind. Ja, så er Mathias. Sideforskyd! Jule, I kigger! Bøg, I kigger! Så gør det hurtigt! Kig op! Jule! Kom nu, kom nu! Fornøjelse, Mati! Godt møde, nemlig møde! Jule, er der plads bag ved det her, Jule? Jule! Ja! Kom, Laut. Det skal du sørge før. Jeg ved godt, at du går i stykker, men... Kom igen! Kom igen! Attitude, gutter! Fornøjelse, Anton! Kør den forfra, hvis det er Anton! Kom videre, Anton! Vi har den! Det synes jeg, det kan godt blive lavet. Det kan godt blive lavet. Der er et billede, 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 lavet. Skyd! Fint, du er godt arbejde.
til at hjælpe ham, lav til at hjælpe ham. Til at prøve at være med at gå derinde, så gå væk derfra i stedet for. Karmo Klausgaard, tag imod Kvartil. Hvis Julie Møge kom, Julie kom med i Julie kom med. Julie, du skal være meget mere klar til at gå med i det. Jeg ved godt, den ikke kom over, men det skal gøre. Spillet, Anton. Kom, Julie, kunne du måske tilbyde dig på en der?
Sekunden, du skal ikke gå ind central. Det er to mænd, der skal løse det, gutter. Kom, hvem skal... Næste, kom. Der skal altså have fire muligheder. Mateus også, ja. Kom ned. Han går ned for Tamor. Carlo, hvad siger du? Carlo, hvad siger du?
Take the new. Du bist so böse, er kann doch auf die Zeit von Namen wieder Balding. Der Endzug der Welt kann man fast bringen. Der Endzug. Team und Team, was war? Hey, wir sind immer fast, wir sind immer fast an den Namen. Immer nur. Thank you.
Hvor må vi tage en udskiftning så? Laurits, kom en tur! Det var også kun, at det var også. Nu tager Jørgen afsted. Jørgen afsted. Så prøv en anden, der er nu. Du finder, der er god i flåden i julen. Det er
Vinter Anton, gør noget mere. Ja, men Bertil, kan du ikke begynde at sparke de der bolde efter Jolle i stedet? Tak. Hvem vil have den? Hvem har lyst til at få den? Og hvem har lyst til at hjælpe Jule? Kom herover, gutter. Matti, kom herover. Karl, kom herover. Siger man til dem, at de skal komme videre, og at hvad det hedder, at være meget konstruktivt. Der er ikke nogen, der skal gå op og finde nogen her. Fordi der er ikke nogen inde på den grene her, hvor jeg kan fange her på frem for jer. Jeg oplever, at når der er en godt ved, så er det hans problem. Så har du fået lorten, så vil du klare det. Og det er altså ikke sådan, hvor jeg oplever noget. I fagforbundet, så er der 3-4, nogle gange 5 bevægelser rundt om. Jeg oplever, at man kan lige pludselig, når folk bliver spillet over til en, så kommer man i tanke om, gud, det er min mand. Det handler ikke om at bruge fingre af nogen. Det handler om at hjælpe dem. Det er noget med at lige at kigge ind i sig selv. Og så giver vi den lige 25 minutter, fordi det er min mening. Så lader vi. Og det er
Så det hele tiden stempler ind og ud af banen, op og ned. Det er det, for. Det, er det, det handler om. Jeg har ikke så meget mere. Der er 25 minutter. Larsen kommer selvfølgelig ind igen. Ja, vi har Krybet og Carlos til det. Så Carlos også. Jeg vil gerne lige prøve. Så, ja. Vi siger, hvad er fuldstændig ret at kunne høre. Det er den der noget. Så skal brønden først komme over til jer. Ellers så skal jeg snakke med godt, før vi ligesom laver noget. Få det hør. Vi kan ikke arbejde for meget. Vi kan kun arbejde for lidt. Der er ikke noget, der hører. Det er ikke min mand. Det er min folk. Tilbyde skal arbejde. Det er en skid af mig. Du er færdig, Mikkel. Du er færdig. Yes. Du er okay, Mathias. Spil bagud, så! Come on.
Thank you.
Mateus, kan du ikke få din gode afdeling i sted? Så skaber en trussel deroppe. Yes. Der får du godt sejt. Nem, Mateus. Hold on, hold on.
foran dig, så er han. Mathias! Vi går til midten igen. Skal du gøre det med en flad aflevering, og så prøv lige at tænke over, hvem du tænder? Mathis, kom op! Okay.
Genau. Das ist wirklich schlimm.